Hej, jeg har lige lovet at vise en lille vejledning med at hækle med det her spændende garn, hvis man skal kalde det garn. Det smarteste, når man skal hækle med det her, det er lige at folde det ud, eventuelt hele nøglet, og vikle det omkring en toiletrullerør eventuelt, eller vikle det omkring et stykke papir, for det kan godt sno sig, når man sidder og hækler med det. Men ellers så er det egentlig meget, meget enkelt. Når man vikler det ud, så ser det sådan her ud fra starten af. Og det lader man egentlig bare være, som det er. Og som man kan se, så er det her bunden, og det her, det er toppen. Og man starter med at stikke hæklenålen ind. Nu er det her en stor hæklenål, det er en 8 mm. Og det har egentlig ikke den store betydning. Det er nemmere at hækle med en stor hæklenål i det her. Og jeg har egentlig valgt det at gøre sådan, at jeg laver 8 masker. Så jeg stikker ind her, og så vikler jeg videre. 2, 3, 4, 5, 6, 7 og 8. Så har jeg 8 masker på nålen. Det er lidt a la tunesisk hækling det her, faktisk. Og så stikker jeg yderligere ind i en mere, som jeg så trækker igennem de 4 første. Det kan man egentlig gøre lidt, som man har lyst til. Men træk den igennem 1, 2, 3 og 4. Så har du 5 tilbage. Så stikker du lige ind i den næste maske her. Og så trækker du igennem de sidste masker på nålen. Og er man lidt fingernem, så kan man godt lige samle den og trække igennem dem alle sammen på en gang. Så har du sådan set lavet den første omgang masker. Og sådan fortsætter du. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Og så har vi 8 masker på nålen igen. Så stikker du igen ind i den næste. Sådan. Og trækker igennem 2, 3, 4. Så har vi 5 tilbage på nålen. Og så trækker vi igennem. Slår om. Og trækker igennem de sidste. Således. Og sådan fortsætter man. Pas på ikke at få det drejet, når du hækler, så din bund kommer op øverst. Så man skal sådan lige pille det lidt ud efterhånden. Men det er sådan, det gøres. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Og trækker igennem. Du kan altså godt, når du lige er kommet lidt i træning, samle og hive igennem på en gang. Og ned i næste maske. Og samle og hive igennem. Og så får vi altså dannet det her tørklæde, og det går rimelig hurtigt. Dejligt nemt og super elegant. Det var det.